Er der i vores samfund et manglende ønske til at have visse mennesker? Er der nogen liv, vi så begynder at betragte som mindreværdige? Hej og velkommen. I Danmark er vi ved at udrydde Down-syndrom. Forskere mener, at om under 30 år vil der ikke blive født flere med Down-syndrom. Og journalister er taget til Køge for at undersøge folks mening om Down-syndrom. Så nu vil vi gerne stille videre til Sofie Jasmin, som der er ude på undersøgelsen. Tak skal du have. Vil du få en abort, hvis det var, at du fandt ud af, at dit barn havde Down-syndrom? Nej. Så du vil bare beholde barnet? Ja, det vil jeg. Jeg vil beholde det. For det er ikke mig, som vælger det. Altså, barnet skal få den sygdom. Og jeg vil vælge at få det. Altså nu er jeg over den alder, hvor det er aktuelt. Men det er svært at sige, det kommer an på, hvad det er for en situation. Man må både tænke på, om man har børn i forvejen, men det er ret det at sige, at børn med Down-syndrom skal også leve. De har også nogle kvaliteter, og livet bliver kedeligt, hvis vi alle sammen er ens. Ser du så anderledes på mennesker, som har Down-syndrom, i forhold til os, som ikke har Down-syndrom? Jeg ser mennesker med Down-syndrom, så møder man dem forhåbentlig med respekt og ligeværdighed, men også en forståelse. Hvad mener du så om folk, der vælger at få fjernet barnet på grund af det Down-syndrom? Det er jo deres valg. Jeg vil tage det valg, og hvis det var mig, så vil jeg have det. Hvis de har et andet valg, så er det sådan. Ikke? Altså, jeg har ikke noget negativ følelse omkring det. Okay. Det er deres eget valg. Det må den være den enkelte, der tager stilling til det. Det kan jeg ikke sige noget for eller imod. Jeg vil bare ikke selv. Jeg vil tage imod det. Tusind tak for din tid, vi havde. Det var godt. Tak. Det er godt. Spændende. Tak fordi du var at være med. Ja, det var så lidt. Hej med det. Vi har været ude i Køge og interviewe en masse folk om, hvad deres holdning til Down-syndrom egentlig er. Vi kan så konkludere, at stort set de fleste, vi har snakket med, mener, at barnet skal beholdes, uanset om det er Down-syndrom eller ej. De mener også, at barnet skal respekteres på samme måde som os andre. Tak til jer. Nu videre til vores korrespondent Sandra, som der er i Ølse-Magle for at interviewe jordmor Sonja. Så er vi så på vej ind til Sonja for at stille hende en masse spørgsmål om børn med Down-syndrom og graviditeten og den slags. Så lad os gå ind til hende og få svar på alle de spørgsmål, vi har. Hvad er det, der er sket, når barnet får sådan en sygdom? Det er en genetisk fejl simpelthen. Det mangler et kromosom, og det sker, og man ved ikke lige helt præcis, hvorfor det sker hos nogen, men vi ved, at der er kvinder, som har højere risiko. For eksempel hvis det er i nogle kulturer, det er normalt, at fætter og kusine bliver gift, og så de har højere risiko for at få det. Ja, hvad med hvis man har drukket alkohol eller? Nej, det har ikke noget med det at gøre. Så er det nogle andre følgesygdomme, der kommer hos barnet. Ja. Men det her, det er ren genetik, og det sker, når barnet, altså når cellerne ligesom deler sig. Så man kan ikke vide, om du er mere disponeret, end din veninde er. Okay. Er der mange, der vælger barnet fra, hvis det har Down-syndrom? Ja, det er stort set alle, vil jeg sige, her i Danmark. Altså, jeg tror, det er omkring 98%, som vælger fra, når de får at vide, at de venter et barn med Down-syndrom. Ja. Hvad er symptomerne for Down-syndrom? De kommer ud, de har sådan lavt siddende ører, de har en flad næseryg, det vil sige, her er ret fladt. De har jo ikke, det er jo forskellige symptomer. Nogle har alle, og nogle har kun få. Ja. Så kan deres fødder ligge sådan, du ved, have sådan en sandalgreb. Det er sådan tæerne. Så har de også, hvis du kigger selv i hånden, vi har nogle fuger i hånden. Og rigtig mange Down-syndrom-børn har, hvor den her fuge, den går simpelthen hele vejen. Men der er også helt normale, altså jeg har også veninder, som ikke har Down, som har en hel fuge. Men det er det, vi kalder firefingerfuge. Og det har andre børn, der også har andre syndromer, har det også. Det kan være nogle af symptomerne. Og så er der også med øjnene og sådan noget der. Mange af de børn kan heller ikke finde ud af at sutte ordentligt ved brystet. Findes der nogle behandlinger? Nej, det gør der jo ikke. Det er, nogle bliver født mørkhåret, nogle bliver født lyshåret. Det er det samme med Downs børn, det er jo sådan, de bliver født. Så mange følgesygdomme, de bliver meget tit overvægtige.
mange af dem bliver født med hjertefejl, men der er også nogle, der bliver født faktisk fuldstændig sunde og raske, men de har det her Downs, der fungerer fuldstændig normalt. Og nogle kan faktisk godt gå i normal skole. Altså, så der findes mange forskellige grader for det. Ja. Og tak for det, Sandra. Det var alt, vi havde for nu. I må have en god dag, og tak fordi I så med.